Det var så, hvad det kunne blive til. Kampen mod mørke. Ja. Det var en weekendkamp. Smil til Knudsen, og Knudsen smiler til dig. Så ser vi spillemand på en tagryg, eller hvad man skal kalde det. Du vil se min sidste vulkaner-imitation. Vi vil ikke se din. Nej, vi vil ikke se din. Du vil altid vise den frem. Ja. Kig nu videre. Nu skal jeg vise, hvordan man gør, når man arbejder. Det er sikkert nyt for jer. Ja, jeg lugter i hvert fald til den venstre side af. Det er helt sikkert. Kan jeg vise, om det bliver en skråtrende eller en skotrende deroppe. Det er vy ud over det hele, inden vi lægger plader på, så vi ikke kan komme op med træer. Herom bliver det så også lavet lidt tag. Sidder egentlig om bag. Under kyndig ledelse.